så miljøet? Miljøet. Sørg for at sortere mit affald, så det kommer i de rigtige skraldespande, og sørg for, at det så meget kan blive brugt som muligt. Og hvad kan du gøre for miljøet? Sørg for at slukke for lys, når det bliver brugt, så vi ser det her i mørk. Sørg for, at det er de rigtige pærer, der er i sådan et stort hus som Kro her. Der skal være de rigtige pærer, der er i et hus. Og hvor får du dine varer fra? Min varer er jo fra købmanden. Det får også. Det får faktisk det hele fra købmanden. Så kan vi ikke svare på det der. Og det var... For regler. Forurenet kron. Nej da. Fordi til nu, det hvad jeg gør lige nu, det er jo at isolere så meget som muligt, så vi sparer varme. Og det er så en af de steder, hvor vi kan spare rigtig meget. Det er ved at isolere. Ja. Så vi kan spare nogle ting der. Men altså, med hensyn til transport og sådan ting, der sparer vi jo en masse år, til vi kun lige skal over den anden side af hente af varer. Ja. Så det er jo dem. Og der går jeg jo, så jeg får motion samtidig med at hente det. Så det er godt for min krop. Godt er det. Så er det godt.